Når jeg tager ud, uanset om det er for at fiske eller jage eller bare være ude, så handler det i bund og grund om, at jeg søger en eller anden dybere forbindelse med naturen. Jeg prøver at føle, at jeg er en del af noget større. Så kan man mærke, at man lever. Man kan mærke, at man spiser af naturen og føler sig på en eller anden måde også forbundet med det. Og så sidst, men ikke mindst, så det at komme ud i naturen og få noget mad med hjem, det er bare endnu en rigtig god anledning eller undskyldning for at komme ud sammen med nogle mennesker, man holder af, og have det for vildt.